Hvad så allesammen, og velkommen tilbage til endnu en episode af FCK's vej til Premier League. Så i sidste episode der spurgte jeg simpelthen, om vi skulle gå ud og investere i Oroš Matić eller Daniel Amate. Og der var langt største delen enige om, at vi skulle gå ud og investere i Daniel Amate. Og der var simpelthen så sindssygt meget støtte på episoden, at der var 1642, der valgte at klikke ind på kortet, hvor du altså kunne stemme, hvilket jeg synes var fuldstændig sindssygt. Det betyder ikke, at alle måske har stemt, men det betyder i hvert fald, at der er 1642 mennesker, der simpelthen har klikket ind på det kort der. Det er fuldstændig sindssygt at tænke på. Så i hvert fald mange gange tak for støtten der. Jeg vil godt love en ting, hvis den her video rammer over 200 likes ind på onsdag, så lover jeg at lægge en ny episode på onsdag, i hvert fald klokken 3 af FCK's vej til Premier League. Så får jeg en episode hurtigere i forhold til hvad jeg i hvert fald plejer. Så selvfølgelig smid like, hvis du vil se en ny episode. Men i hvert fald mange gange tak til jer, der vælger at skrive ting, der kan gøre videoerne bedre, der kan forbedre mig inden for karriere i hvert fald. Der var mange, der skrev, at hvis det var, at du får hørt spillerne, så vil spillerne blive meget dyrere i forhold til hvad de egentlig var, på grund af at der selvfølgelig klubben prøver at sælge dem dyrere. Og så det lader vi være med at gøre ved Daniel Amate, til vi ser hvad vi kan byde her. Og der står egentlig ikke rigtig noget om ham, der står bare cirka hvad for en løn han får. Så jeg tænker vi starter med en okay, det er ikke lige 1000 vi er ude efter her. Jeg tænker vi starter med en 5 millioner at byde på ham, og så ser vi hvad de siger til det. Det er bare en prøve ting i hvert fald. Og så er der jo faktisk også en der signer for FCK i virkeligheden, som hedder Nikolaj Thomsen. Jeg ved godt at hvad han hedder, Oroš Matić har signet virkelig, men i hvert fald han er signet, og vi mangler faktisk lidt nogle kanter i hvert fald. Vi kan i hvert fald godt bruge noget derovre, og han får halvt så lidt løn som Daniel Amate, så jeg tænker lad os prøve at byde 3,5 efter ham, og så kan de jo altid komme med svar tilbage, hvad de vil have, altså nu prøver vi bare med et bud, og så må vi se, hvad de siger til det. 3,5 millioner efter Nikolaj Thomsen, lad os se, om vi kan få ham. Og som vi plejer at gøre, så skal vi selvfølgelig ind og træne vores spillere, som vi har sat til træning. Jeg tror ikke rigtig, vi vil se mig træne spillere, men Tutu bliver simpelthen opgraderet, eller hvad man vil kalde udviklet, til 71 rated, hvilket er mega dejligt at se, at sådan som Tutu, som udvikler sig meget, og igen har 4 stjerner skills. Jeg mener faktisk, at han også udvikler sig i sidste episode, det skal jeg ikke kunne sige, men at han har udviklet sig, er virkelig vigtigt for os. Så lækkert at se, at han er blevet opgraderet til 71, tror jeg det var. Og vi har fået noget her fra sidste episode. Her mand, vi har overvejet foreslået salgspris for Mads Albæk. Vi er midlertidigt ikke villige til at betale så meget, hvorfor vi har fremlagt et nyt bud, så vi håber, at I vil acceptere. Se venligst de nedstående detaljer. Lad os da se. De har budt 4,7 millioner efter Albæk. Det er bare sådan, hans moral er meget utilfreds, og det er bare ikke noget, jeg er vild med at se i klubben. Skal vi smide ham afsted? Jeg kan ikke engang huske, hvad vi gjorde i sidste. Prøv lige at sætte vent på, brugerne. Jeg går lige ind og ser, hvem vi har i truppen. Om der er nogen, der kan erstatte ham, hvis han endelig rører ud af truppen, brugerne. Vi har jo Vaz og Delaney, som starter også selvfølgelig. Så har vi Albæk, så har vi en Kvist. Men som I kan se her, så har vi bare ikke særlig mange spillere i hvad der er truppen. Så det kan godt være, at vi bare skal give ham noget mere spilletid. Det tror jeg i hvert fald er muligt. Så jeg tror, vi siger nej til at sælge ham i første omgang, brugerne. Vi simpelthen ikke har nok spillere i truppen til at kunne gå af med ham desværre. Kontrakttilbud accepteret. Benjamin Verbich har altså accepteret. Han fik selvfølgelig en højere løn for det. Selvfølgelig så skal han næsten udnytte det, da han får tilbuddet. Og I kan se, at vores næste kamp bliver Watford. Det skal eddermame nok blive en spændende kamp. Men lige inden vi skal ind, så skal vi altså lige se på Nikolaj Thomsen. Brugerne, de vil have hele 7 millioner for Nikolaj Thomsen. Og der prøver vi lige at byde. Lad os byde 4,5 nu, og så se, hvad de lige sætter. Så vi prøver selvfølgelig bare at få den så billig som overhovedet muligt, eller få ham så billig som muligt. Og så skal vi også lige passe på med at byde for højt, brugerne, hvis det er, at vi skal bruge pengene på Amate selvfølgelig. Så får vi også en besked her fra Baskim i den kommende kamp. Jeg spiller godt i øjeblikket og føler mig godt tilpas til træning, så jeg er lidt bekymret over at se, at jeg skal sidde på bænken i næste kamp. Jeg vil gerne starte inde. Vi skal møde Watford. Kan han starte inde? Det finder vi lige ud af senere. Skuffer over starte inde. Det her, det er bare for noget tid siden, tror jeg, den 12. i anden. Det er 5 dage siden, jeg ved ikke, spillede vi mod, lad os se, 12. Ah, det var mod West Bromwich. Skulle vi så lade ham starte inden her, måske bare for at moralen ikke bliver lav jo. Så lad os prøve at lade ham starte inden, måske det går vi ind og gør bagefter, hvor så rører han ind i startopstedet for evigt, og så glemmer jeg det bagefter og så videre, så det er lidt noget lort, hvis det er. Transfertilbud accepteret, Daniel Amate får vi simpelthen for 5 millioner. Jeg ved ikke, om det var overpriced at byde, men han er en sindssygt god spiller, hvad jeg vil sige i virkeligheden, og jeg nyder at se ham spille for Leicester nu, når han endelig er der. Han kan godt gå hen og blive en, jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg vil kalde ham, en. Lad os bare sælge ham til stjernespiller. Hvis vi bliver utilfreds, så må vi sælge ham igen selvfølgelig. Men ellers, så glæder jeg mig til at prøve ham i hvert fald. Men i hvert fald, ud til vores første kamp i denne episode. Vi kommer til at spille 2 kampe fra nu af, som jeg sagde i sidste episode. Men på grund af den sidste episode blev helt op til 20 minutter, og spillede vi kun én kamp.
der. I hvert fald, vi skal spille mod Watford på udebane, og jeg glæder mig til den her kamp igen, fordi det er et hold, som vi skal ud og slå, hvis det er, vi skal op og kæmpe mod titlen i Premier League. Vi starter med Olsen på mål, Ludvig er tilbage i startopstillingen på venstre bak, Dalsgaard på højre bak, Johansson, Sanka i midterforsvaret selvfølgelig, Delaney og Albeck på midtbanen, så Albeck også får lidt spilletid, og Moran måske går lidt op, Verbis og Tutu på kanterne, og Kadri, som også skal få noget spilletid selvfølgelig, og Jørgensen op i angrebet. Meget spændende startopstilling, og lad os håbe, vi kan gå ud og slå det her Watford-hold. Jeg kan ikke få nok af de her effekter her, de laver i Premier League, og så ser FC København også en del af det. Det er fandme spændende. Hashtag WhatFCK, hvis man kan sige det sådan, i hvert fald på Twitter og det hele. Det er helt vildt godt lavet det her, og jeg ved godt, jeg har prøvet at spille Premier League-karriere og alt det der før, men alligevel at se FCK skulle gøre... Gik det ind på banen overhovedet, FCK der? Det lignede det fandme ikke. Men at kunne se det, det er fandme lækkert at kunne se. Og Watford-fans er selvfølgelig mødt op, de er klar. Og her har vi alle Watford-spillere, som vi håber selvfølgelig, vi kan få 3 point mod. Det er på udebane, så lad os se, hvordan vi kommer til at klare os på udebane i Premier League. Det er første gang, vi skal gøre det jo, på grund af mod West Bromwich. Der var det jo i Telia Park. Så lad os se, hvordan vi kommer til at klare det på Watford-stadion. Baskim, Baskim, come on. Albeck, den skal du have, det får du heller ikke, og så er Amrabat afsted, og Ramosen, den skal du have, og han misser. Nej, et dårligt skud for ham, må man godt nok sige, og den skal de selvfølgelig score på Watford. Prøv lige, nej, hvor der ringe sparket, altså Ramosen behøver ikke engang kasse efter den, holy shit. Baskim viser sig frem, som man skal, Tutu med skillsene, det er det, vi kan lige se, chipperne indover til Delaney, og det er meget svært, for deres målmand, og Baskim, og så kommer Verbic, så på returen og gør det til 1-0, shit, en... Wow, Baskim hoppede altså højt der, hvor han skulle prøve at sparke til den op i luften. Men vi får sat den ind over deres målmand. Jeg ved ikke, hvordan han ikke holder fast i den. Men Verbic får den sparket ind. Jeg synes lige, vi skal se den igen, Gilles igen. Her er alle de opmødte FCK-fans. Prøv at se, det dårlige målmandsspil er deres målmand. Prøv at se det der for Baskim. Offrer sig godt nok, og det er vigtigt at se, hvis Dal han selvfølgelig skal have spillet til i fremtiden. Men 1-0 til FCK. Lækkert mål. Dalsgaard var altså nogle af de bedste debutanter, jeg nogensinde har set, i hvert fald fra vores FCK's side. I sidste episode, lad os se, om han kan gøre det lige så godt i dag. Han taklede i hvert fald alt i sidste episode, kan jeg huske. Nu skal vi lige passe på. Her i hvert fald, og en god, rigtig godt spark egentlig. Den sidder dog lige på Romosen. Der er Jørgensen. Nikolaj Jørgensen, kan han komme udenom manden der? Det gør han selvfølgelig, og vi får et frispark, og fantastisk lavet Nikolaj Jørgensen. Kunne egentlig være helt fri med målmanden, hvis der var, vi kom forbi. Men får altså trukken et frispark af deres centerback, så de altså også lige får et gule kort dernede, Kabasele. Vi ved altså, om Jørgensen med team, der er han altså decent. Men i hvert fald Nikolaj Jørgensen til bolden, jeg tænker egentlig bare, at han godt kan få lov at få sparket den her ind, hvis det var han vil. Selvfølgelig Nikolaj Jørgensen sparker, og den går et stykke over muren desværre. Dalsgaard, ej Dalsgaard, den skal du være hurtigere på, den skal du være meget hurtigere på end da. Albeck. Får han heller ikke taklet, og så afslutter jeg, at hjernen rører heldigvis lige siden af det. Jeg ved ikke, hvorfor det lige pludselig kommer til sådan nogle chancer, men de skyder på nogle meget mærkelige tidspunkter, synes jeg. Og der bliver der altså fløjtet til halvlejen. De er nok halvlejen ikke været så mange chancer igen. Der har mest været lidt til Watford, og så har vi måske været lidt heldige. Crystal Palace fører 1-0 over Everton, det er lidt overraskende. Men i hvert fald, vi er foran 1-0 mod Watford. Jeg ved egentlig ikke, hvad kampfaktoren siger. Siger han en meget stille og rolig 50-50 kamp, og ja, jeg håber selvfølgelig, vi kan komme ud til anden halvleg og få skabt nogle flere chancer. Der videre og videre til Nikolaj Jørgensen, og Nikolaj Jørgensen helt fri igen. Nikolaj Jørgensen afslutter, og igen god fodboldrad dernede for deres målmand af Pantolimon, tror jeg han hedder. Rigtig god fodboldrad, men godt løbet af Nikolaj Jørgensen, må jeg godt nok sige. God takling, god takling. Og så skal vi selvfølgelig bare køre på den her. Så skal vi bare køre på den her. Nikolaj Jørgensen. Nikolaj Jørgensen lægger ham videre til Baskim. Åh, en fantastisk første gangs afslutning, men den går lige forbi målet desværre. Nej, for det er ærgerligt. Baskim har virkelig lavet et godt, hvad skal man sige, udnyttet sin chance. Han skaber chancer og også lavet en halv assist, i hvert fald Verbic mål. Og jeg ved ikke, om det er mig, der det er nok mig, der er frustreret herovre eller andet, men jeg er sgu pænt tilfreds med, hvad Baskim leverer lige nu i hvert fald. Og jeg tænker egentlig, vi lige tager en udskiftning. Jeg tænker, Kadri kan gå ud nu. Han har gjort sit arbejde, synes jeg i hvert fald. Og så prøver vi Andreas Cornelius, og så går vi efter de indlæg på grund af Pantelimon. Han er høj, men nej, for har han været usikker. Så hvis vi kan få en Cornelius og en Jørgensen ind på samme tid, altså det kunne være vildt godt at have angrebet, hvis de har en usikker målmand. Den har han ikke, den har han ikke, og Mosen kommer så vigtigt ud af den, og i hvert fald, vi kan faktisk køre på en lille bitte kontra, i hvert fald hvis det er, vi bare udnytter det der, som vi skal. Jørgensen altså forbi, Jørgensen, så vender vi på en Cornelius der, og lægger den tilbage til Jørgensen igen, og Jørgensen helt fri, og den ruller lige forbi, vi skulle have afleveret.
Nej, hvor det ellers godt spillet ud af den kontra. De er så tæt på at få scoret ved os. Og så går vi direkte op og får lavet en perfekt kontra. Den skal vi dog score på. Og der bliver kampen fløjtet af. Vi vinder altså 1-0 med nogle få ændringer på holdet. Blandt andet med en, Nikolaj Jørgens fra start. En Ludvig Augustinsson fra start. En Baskim, som godt ønsker at få spillet til, så vi gik ind og gjorde en fuldstændig ændring. Og gjorde, som vi faktisk scorede det første mål. Og en Mads Albæk, som også gjorde det okay på midtbanen. Jeg vil sige, Daniel Amarte og Vaz kommer nok til at kæmpe lidt mere med den plads i hvert fald. Han er ikke helt på niveau der endnu, Albæk. Jeg håber selvfølgelig, at han kunne komme på det niveau, inden vi røger op i Premier League. Men det er han desværre ikke røget nu, kan jeg mærke på ham. Så det kan godt være, at han skal trænes lidt. Det ved jeg ikke. Og vi kan se her, at Daniel Amarte har altså accepteret vores kontrakt til bud. Så vi har altså signet Daniel Amarte for klubben for 5 millioner euro. Og så er han i hvert fald klubben. Lækkert at se ham være i klubben, må man godt nok sige. Nantes bliver ved med at sige, at Nicolai Thomas skal de have 7 millioner for. Det tør jeg bare ikke rigtig gøre. Jeg føler ikke, han er så god igen. I hvert fald i spillet. 5,5 millioner må vi lige se, hvad de siger til. Men en Daniel Amarte er i klubben, og jeg tænker, at det første, vi kan gøre ved ham, det er, at vi kan putte hans gamle trøjenummer på, brugerne. Selvfølgelig skal han da have sit gamle trøjenummer. Han skal ikke spille i nummer 14. Spille nemlig nummer 18. Og så han tilbage i truppen. Nej, hvor lækkert at se. Og jeg har faktisk godt her i startopstillingen til at starte med. Jeg vil godt lige få en fornemmelse af, hvordan han spiller og så videre. Det kan komme an på, hvordan han spiller selvfølgelig, men lige nu vil jeg godt have ham der i hvert fald. Jeg ved, der er rigtig mange af jer, der har glædet sig til at se Premier League, så jeg vælger altså at skippe den her Emirates Cup kamp mod Derby County. Vi stoler selvfølgelig på vores eget hold, og vi vælger selvfølgelig at lade være med at skippe den for at se, hvad der sker. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at klippe i det her, men i hvert fald så må vi se, hvad der kommer til at ske. Vi har trods alt en stærk startopstilling. Amarte med debut, Jørgensen med mor i angrebet. Det ser meget lovende ud for vores hold. Den er 2-0, og vi får altså en god sejr her mod Derby i det her cup. Så det var lige en kamp, vi lige sparede der, og så kan vi altså springe ind mod West Ham lige om lidt. Frem for tilbud accepteret. Hvad sagde jeg? Hvad sagde I derude? Der skrev simpelthen i kommentarerne, at vi ikke skal forhøre dem selvfølgelig, på grund af, de siger 7 millioner, men vi kalder på dem her til 5,5. Det var det billigste, vi overhovedet kunne gå efter næsten. Og vi giver ham selvfølgelig bare det, han godt vil have, og giver ham også stjernespiller. Og så må vi se, hvad han siger til den Nicolai Thomsen. Men i hvert fald en meget mere seriøs kamp skal vi altså til mod West Ham. Det er altså en stor prøve for os der i Premier League. En af de lidt større hold, måske ikke lige den her Premier League sæson, men i hvert fald de andre har de altså været super stærke. Vi stiller op med over Mosen på mål, Dalsgaard, Dumisi på baksene, Jørgensen og Johansson på centerbaksene, Delaney og Amarte, som får altså debut i Premier League, men i hvert fald, ja, Delaney og Amarte på center med Verbi og Thomsen på kanterne, og Thomsen får selvfølgelig også debut, og Emma Moore og Jørgensen på toppen. Lad os komme ud til den her kamp mod West Ham og vise, hvor stærke vi er på i Telia Parken. Ej, hvordan holder de den der, inden Antonio kommer i hvert fald ned ad banen nu. Lad os se, hvad de kan få ud af den her. De skal ikke have lov at smække den ind over. Dumisi kommer heller ikke til den, så skal de heller ikke have lov at smække ind over anden omgang i hvert fald. Ruller lige et par gange derude, Antonio. De får sendt den videre derind. Det kan godt blive farligt, det her angreb. Payet med afslutningen mod krydset. Og det var eddermame tæt på at være en rigtig farlig chance. Og det er godt, at Delaney der er super. Og Thomsen med en god førstegangsaflevering til Delaney. Og en god førstegangsaflevering til Emma Moore. Videre ned ad banen. Emma Moore smækker videre til Nicolai Jørgensen. Nicolai Jørgensen. Åh, det minder mig meget om Damien Doyle-tiden, hvor han til at starte med brændte rigtig mange chancer for os, Damien Doyle. Og den der, den skal selvfølgelig ind for Nicolai Jørgensen, hvor det ringe afsluttede. Åh, hvor pisser det mig af. Det er super. Emma Moore. Emma Moore lægger en perfekt bold til Nicolai Jørgensen, den brænder han selvfølgelig ikke. Nicolai Jørgensen med sit venstre ben sparker han den ind til 1-0 mod West Ham. Fucking bass alligevel af Nicolai Jørgensen, må jeg godt nok sige, men han skyld selvfølgelig også, og en god bold igen fra Emma Moore ligger lige præcis i det tidspunkt, jeg skal gøre det i, og så ser vi den lige her i replays lige. Der skal han altså ramme, når Jørgensen vender sig om, tager den med sig og afslutter bagefter sin første gangs tæmning. Fantastisk mål, Nicolai Jørgensen, må man godt nok sige. Sådan, drengen. Jeg skal passe på. Godt det der. Jørgensen. Nej, der er lige pludselig meget plads dernede. Der er lige pludselig rigtig meget plads, og en af mormor hele vejen igennem. Jeg mormor afslutter og sætter den ind til 2-0, dreng. Det kører for os altså at starte med i Premier League. Og vi er på vej til at få 9 ud af 9 point i de første 3 kampe, dreng. Det er fuldstændig sindssygt, det her. På en kontra får jeg mormor sat ned med sit driven shot, og
får altså scoret. Nej, hvor er det fantastisk. Det er en rigtig god start for os i Premier League. Uha, det er en god bold der fra, hvad det hedder, Payet, og de smækker altså også ind over, og de får den sat ind og får reduceret i 90. minut. Jeg kan faktisk ikke se den der. Jeg tror, det er en af deres forspillere godt hittet. Må vi godt nok give dem, men shit, vi skal passe på nu. Og der bliver kampen fløjtet af. Den ender altså 2-1 til os. Nej, en drømmestart, man overhovedet kan få på Premier League. Første tre kampe for et oprykkerhold og få de 9 point i alt, og nej, hvor er tilfreds. Prøv at se, altså, det er jo ikke engang sådan, vi bliver domineret. Boldbesiddelse gør vi nok, men skud på mål, der vi er med i kampen og det hele. Nej, hvor er det fantastisk. Og jeg er så glad for det her. Det giver bare endnu mere motivation til at optage den her serie. Jeg må godt nok sige, at jeg er overrasket over vores start. Vi havde med at få en god start på den her, hvad der er, Premier League. Hvad skal man kalde det? Eventyragtigt i hvert fald her i vores sæson. Vi vinder West Bromwich, vi har vundet Watford, og nu har vi også vundet West Ham. Første tre kampe i Premier League vinder vi altså. Det er fantastisk at se, drenge. Så kan vi i hvert fald lige få et like på like. Jamen, det håber jeg selvfølgelig ved at gøre, på grund af at se en god start, vi har fået i hvert fald her i den her sæson. Men i hvert fald, så var det altså alt fra min side af. Tusind tak, fordi du selvfølgelig gør det, som jeg husker at følge med like, hvis du vil se en ny video allerede på onsdag, FCK's vej til Premier League. Ellers så var det altså alt fra min side af. Husk at følge med like, hvad for med lige videoen. Subscribe selvfølgelig, hvis du er ny. Og ellers, så er der gerne at sige, vi ses til næste video. Hej hej. God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I